Vigman, i morgen starter forsæsonen, når AB kommer på besøg, men hvis vi lige starter et andet sted med, med optakten her i vinterpausen, kan du sætte lidt ord på, hvad det har været for en optakt? Ja, det kan jeg sagtens. Altså, det har været på mange måder en, en, en stærk og øh, god oplevelse, den her opstart, øh, preseason, som man, man også siger. Øh, jeg kan mærke et sammenhold øh, i Kolding IF, som jeg, jeg ikke har oplevet her før. Øh, hvad skal man sige her, kiget, måden at være på, måden at gå til træning på, det har virkelig sat sig. Og i den forbindelse, så har hvad hedder det, øh, jamen, så har alle drengene bare puttet ind, putt ind med energi hver eneste dag, øh, og bidraget med alt, hvad de har kunnet. Og på den måde, når man har en, øh, har en trup, en organisation, hvor nu man er, der, der gør det, jamen så kan man nå rigtig øh, rigtig meget, øh, og man kan nå rigtig meget på især, du ved godt, den her... Øh, de her relationer, den, det sammenhold, som, som er alt for omega for at kunne skabe resultater. Og så derigennem har vi så kunnet arbejde med en masse ting, både fodboldmæssigt, men også menneskeligt. Så på den måde har det været en, nogle rigtig, rigtig gode uger, både for, for, klubben, for klubben især, men også selvfølgelig forholdet i forhold til, hvor vi skal være. Og øh, står vi stærkere, hvis man kan tale om det, end vi gjorde, da vi gik på pause? Det er jo sjovt, hvis du, når vi skal læse, høre alle de optagter fra de alle klubber, eller læse på, på de diverse medier, så synes alle trænere, at det har været en fantastisk opstart, og man er gået frem. Sandheden er jo bare, at alle 12 kan ikke gå frem, fordi det er jo det, der gør fodbold interessant. Så altså ud fra der, hvor vi er, har vi rykket os rigtig meget. Men det, der bliver jo utrolig spændende, det er at se i den kontekst, når vi skal stå mod alle, alle mulige andre hold. Og det vil være jeg synes der mangler sådan en nøgternhed fra både trænere, men også det er alle går jo frem, men det er jo hvem går så mest frem? Og det er det vi skal ud og vise her i foråret at vi vi, kan, vi er competitive og vi er, vi er hvad hedder det, vi er effektive og vi er et helt hvad skal man sige, et, der er kommet flere niveauer på det, det udtryk som, som vi viste i efteråret, som på mange områder ikke var så ringe andet, end at resultaterne slet ikke var tilfredsstillende. Og i morgen, der starter sæsonen, så når AB kommer på besøg, sidst tabte vi 1-0 til dem på udebanen Men hvad er det for et hold, der kommer på besøg? Et stærkt teknisk hold, der har spillet øh, sammen øh, i, i rigtig lang tid med den samme træner, som har haft de, de spillere i, i ungdom også. Så, så det er et hold, der er rigtig samtømret og ved, hvad de er dygtige til og, og, og har en rigtig fin attitude. Um, ligesom mod kampen mod, uh, mod, uh, på udebanen, så var det jo en kamp hvor at uh, vi stort dominerede i, i meget af kampen uh, men var ikke effektiv. Og, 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 og så er det jo at alle hold er dygtige um, og uh, i morgen uh, der kommer vi noget lignende, vi er helt klar på deres forårsag i forhold til hvad de gerne vil uh, hvordan de stiller op og, og så, videre, så videre og så handler det jo om for os allermest at kigge på os selv og kigge på at det udtrykker den måde vi, uh, vi gerne vil fremstå på uh, over 90 minutter i medgang og i modgang øh, og hvordan vi arbejder øh, hvor vi ser ud <coughs> hvordan vi ser ud i forhold til det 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 der definerer det. Gør drengene deres gør drengene og os vores ting, kommer vi til at følge øh, gameplan som er let på øh, i, i herude når vi snakker om det og mega svært at udøve, men får de gjort, det så så ligger der en øh, så ligger der en sejr og venter. Men det er klart det er en et, et mega stærkt hold. Vi går mega ydmygt til, til kampen. Øh, som har nogle store forsor som vi selvfølgelig skal lukke ned for, men men, øh, men det er også sådan at vi vi må også stole på at det vi gør er godt, så, øh, så det bliver en meget spændende, spændende at se hvor vi er hen. Du siger selv at da vi mødte dem på udebane, dominerer vi første halvleg og falder lidt sammen i den anden. Hvad kan du som træner gøre for at det ikke sker igen? Men, vi er bare et helt andet sted. <laughs> altså, alle trækker i den samme retning. Selvom at jeg sagde, at alle giver den gas, det gjorde de også i efteråret, så var det også bare et efterår, at man skulle kæmpe rigtig meget på kulturen og mindre på spillet. Nu har jeg, man udvikler altid kulturen og måden at være på, men alle går bare i samme retning. Og derfor så, hvad hedder det, så, handler det rigtig meget om, har det handlet meget om spillet. Så vi er to vidt forskellige steder. Jeg er 100 på, at den måde, vi takler modgang på, at hvis vi ikke lige skulle ramme niveauet, så ved vi, hvad vi skal falde tilbage på. Så, derfor så, hvad hedder det, så, kan man ikke sammenligne de to kampe, men der er ingen tvivl om, at det bliver en mega tæt og mega hård kamp, og vi skal gøre os fortjent til det. Opstarten, pre-season har været lang. Hvor meget glæder du dig, og hvor meget tror du dine spillere glæder sig til at komme i gang igen? Vi glæder os helt sindssygt meget. Øh, det, den har været, som den altid er i Danmark, rigtig lang, øh, og derfor var det selvfølgelig også vigtigt at få et afbræk i, i, op, i opstarten med at, at være sammen et andet sted osv. Så, så, så vi glæder os helt sindssygt meget til at komme i gang. Øh, og, øh, så er de første kampe, især den første, altid ufatteligt spændende, fordi hvordan er spændingsniveauet, og hvordan får vi gjort ting og så videre, ikke? Men derfra, så, øhm, så er jeg sikker på, at vi kommer frem over stepperne og, og vil bevise øh, endnu mere, end vi tidligere har gjort. Og det er jo en kamp på hjemmebane en lørdag eftermiddag i noget, der godt kunne tyde på solskin. Har du en bøn til dem, der uh, ser med lige her? Ja, selvfølgelig, men altså, du, de har aldrig skuffet mig uh, her i Kolding, og det kommer vi heller ikke til. Vi skal nok få, uh, er sikker på, en en stærk support og opbakning. Og så uh, er det også vores job, at de i hvert fald kan se det udtryk, som uh, jeg uh, og vi arbejder så stenhårdt på, at det bliver uh, det bliver eksekveret. Og så er jeg sikker på, at uh, får vi gjort det, er vi effektive, så vinder vi også. Tak for det.